Ja, og vi vil så gennemgå den her dissektion af mus, vi har udført, med forklaring af en række forskellige organer. Og når man skal dissekere en mus, så starter man med at spænde den fast på en eller anden måde. Her der har vi gjort det med knappenåle på en flamingoplade. Og så lægger man et snit med sin skalpel herned langs med bugen, meget forsigtigt, så man ikke skærer hul på den hinde og de organer, der ligger indenunder. Her kan man så se, at når man har fået skåret det her snit, så kan man med skalpellen sådan skrabe for at få den her hinde til at løsne sig. Og på den måde kan man så ligesom skrabe skindet af, og ved at skære op her ved arme og ben, kan man så få skindet af, så man til sidst har organerne og det hele liggende her. Og allerede nu kan man så identificere det første organ, som er skjoldbruskkirtlen, hvor man kan se den ene del her på luftrøret, der sidder her som sådan en lille, lidt mørkerød klump. Den er ikke så tydelig her på musen. Men skjoldbruskkirtlen, det er så en endokrin kirtel, hvilket vil sige, at den sidder inde i kroppen og producerer hormoner, som så frigives til blodkredsløbet. Og skjoldbruskkirtlen er jo så selvfølgelig en del af hormonsystemet, og som står for at sende signaler rundt i kroppen og regulere forskellige processer. Den udskiller de her hormoner tetraiodthionin og triiodthionin, som er med til at regulere stofskifte og vækst, og så det her hormon calcitonin, som man mener kan have betydning for kaliumbalancen. Ja. Og når man så vil dissekere videre, så fjerner man så brystkassen, ribbenene her, ved at klippe op i siden, og så kan man fjerne hele den her hinde, så når man får de resterende organer blottet. Ja, og når man så kommer ind bagved, så kan man som noget af det første se hjertet. Og hjertet, det er en muskel, der ikke bliver styret af hjernen, men bliver styret af impulser fra sinusknuden. Hjertet, det er en del af kredsløbssystemet, som udsender, som transporterer blod rundt i kroppen, som fører ilt ud til muskler og celler. Derudover så transporterer blodet også affaldsstoffer med tilbage, så de kan blive udskilt gennem lungerne. Og for en mus gælder det samme kredsløbssystem som for mennesker. Her til venstre ses et musehjerte, som er opdelt med et højre og et venstre hjertekammer og et både et lille og et stort højre og venstre hjertekammer. Og herover så kan vi se kredsløbene, hvor der er et lille kredsløb og et stort kredsløb. Det er det så for mennesket, men det samme er gældende for en mus, hvor at først så løber blodet ind i det venstre forkammer og så ud i det store kredsløb, og derefter så løber det tilbage ind i det højre forkammer, hvorefter det så løber ud og efterlader affaldsstofferne i lungerne, hvor der så affaldsstofferne bliver åndet ud, og der kommer ny ilt ind, som så bliver transporteret ned i venstre hjertekammer. Når man så har fjernet hjertet, så kan man se lungerne, der sidder inde bagved. Det er lidt nemmere at se på det her billede. Man kan se lidt af lungerne hernede. Og lungerne, de er en del af åndedrætssystemet, som har til formål at optage ilt og udskille koldioxid og vand. Derudover så er lungerne opbygget af de her bronkier, og de forgrener sig og bliver mindre og mindre, og for enden der sidder det, der hedder alveoler, og de består af kapillærer, som er det her blodkarsystem, hvor at det primære er her, at koldioxidafgivelsen og iltoptagelsen til blodet foregår. Og når en mus og når mennesker skal trække vejret, så foregår det ikke ved en bestemt muskel, men ved mellemgulvsmusklen og ved den muskulatur, der sidder i ribbenene, som sørger for, at der bliver dannet undertryk inde i lungerne, som gør, at vi trækker vejret ind. Og på samme måde, så når
vi puster ud igen, så der bliver overtryk. Ja, det næste det er så leveren, hvor at egentlig så er det mavesækken, der kommer først, men fordi at leveren den ligger over mavesækken, så er det nemmest at starte med leveren. Leveren det er en del af fordøjelsessystemet, som er med til at blande og neutralisere og afgifte en masse stoffer. For eksempel så alkohol og sådan nogle ting, det bliver nedbrudt i leveren. Og det er et kirtelorgan, og det kan, den har den her rødbrune farve, som også ses på de her billeder. Mavesækken, som sender de her syre ned til leveren, den ligger lige inde bag ved leveren, og det er sådan det er en sæk, der har et surt miljø inde i sig, fordi at det får de her enzymer til at virke allerbedst, som er de her pepsin-enzymer. Og de er til for at korte proteiner ned i mindre peptider. Tarmsystemet det kommer efter, at det har været igennem mavesækken, og så kommer ned i det her tarmsystem, hvor at vi så har begyndt, og så på det første billede, der ligger det i en klump herovre, hvor at på det andet billede, der begynder vi altså at bruge skalpellen til at få det ud af. Og det, på det her billede, der bliver det en sammenklummet klump, fordi at der er ikke så meget styr på det. Ja. Sådan her er tarmen sådan sat op, i hvert fald ved et menneske, og det er også nogenlunde sådan, det ser ud ved en mus. Hvor vi har tyndtarmen, der er den her lange tarm i midten, som har til formål at spalte kulhydrater, og lipider og proteiner, hvor at tyktarmen den er med til at fraspalte vand, eller optage vand og salte, og ja, hvor det så til sidst bliver ophobet mere og mere, hvor at der til sidst ikke er mere næring i de her fødevarer, du får ind. Så derved så kan du eller så bliver det udskillet i endetarmen. Og så kommer vi til nyrerne, som er de to rødbrune bønneformede klumper, der ligger på hver side af musen, som er synlige på de her billeder, fordi vi har fjernet leveren og mavesækken. De er en del af urinvejssystemet og er derfor forbundet til blæren. Og der er en kirtel, der hvis primær funktion er udskillelse af affaldsstoffer, der er nitrogen som en af de væsentligste, regulerer vand-saltbalancen, og så udskiller det hormonet EPO, som stimulerer knoglemarven til produktion af røde blodlegemer. Derudover så udskiller den også enzymet renin, som er en del af det her renin-angiotensin-system, svært ord, som egentlig står for at regulere blodtrykket. Og som sagt, så urinblæren den er så forbundet til nyren, fordi når nyren har behandlet nogle affaldsstoffer, sender det igennem, og som skal udskilles med urinen, og den er så sjovt nok også en del af urinvejssystemet, og fungerer primært som en opbevaringspose, og det er umiddelbart ikke meningen, at den skal være i 2 stykker, men sådan er det gået. Ja, og så har vi så valgt også at tage et billede med af hjernen. Det er et ret kompliceret organ, så vi vil ikke gå sådan vildt meget i dybden med det. Men her på billedet, der ser man hjernen, der er blottet. Man skal forestille sig, at hjerneskallen er blevet fjernet, og snuden på musen peger den her vej. Og så kan man så se de 2 hjernehalvdele, der ligger her. Og hjernen er jo en del af centralnervesystemet og står for at modtage nerveimpulser fra organer, og så simpelthen behandle dem, og så udsende nogle signaler til kroppen, f.eks. ved at stimulere nogle kirtler til at udsende nogle hormoner, eller ved at stimulere nogle muskler. Og det er jo så opbygget af de her neuroner, nerveceller, som kommunikerer ved hjælp af elektriske signaler og neurotransmittere. Og her kan man så ligesom få sig et lille overblik, hvor vi har legnet organerne så pænt op. Man kan også se æggestokkene, vi har fundet her
Ja. Det er vel egentlig det. Og så er der en række kilder her, vi har brugt.